Hej. Hvad skal du lave i efterårsferien? Jeg tror, du skal på Gamercamp. Nede på Frederikssund Campus, der holder Frederikssund e-sport en Gamercamp over 2 dage. Det er den 16. og den 17. oktober. Der kan du komme ned, og du kan bare sidde og hyggespille, hvis du har lyst til det. Du kan også være med i turneringer. Der er Counter-Strike-turnering, der er Valorant-turnering, der er Fortnite-turnering, og der er FIFA-turnering. Og du kan deltage i dem, du har lyst. Du kan også bare lade være og hygge. Men så skal vi jo også røre os lidt. I Frederikssund e-sport, der har vi lige fået lavet et træningsprogram, hvor vi bruger sådan nogle elastikker her. Det er sådan nogle, hvor vi bruger til at få trænet skuldrene lidt. Når man sidder foran en computer, nogle gange lidt længere gang, så er det vigtigt, at du er i god form, og at du får trænet dine skuldre især. Så der kan du få det her program. Du får også nogle elastikker, som du kan bruge til at lave træning. Så får du også lige en drikkedunk, så du kan få sveden af panden og få spillet noget væske i kroppen. Og så har vi også nogle andre turneringer, som ikke foregår foran skærmen, for det er så vigtigt at få rørt sig. Vi har en panda-turnering, sådan noget streetfodbold 1v1, vi skal spille. Og så har vi også en jabby-turnering. Jabby, det er sådan en boksehandske, elektronisk boksehandske på sådan en teleskopstang, som man kan skyde ud efter hinanden. Det er fuldstændig ufarligt, men det er helt vildt sjovt. Så kom ned på Frederikssund Campus den 16. og 17. oktober. Vær med til Frederikssund e-sport, vores gamercamp. Og så skal du lige huske, du skal ind på hjemmesiden på frederikssundesport.dk. Der kan du klikke på et link lige midt på siden. Kom over og læse lidt mere om campen, og så kan du også tilmelde dig der. Jeg håber, vi ses den 16. og 17. oktober, for du går glip af noget, hvis ikke du kommer.